Fukuyama han mener, at hele verden vil gå mod et parlamentisk demokratisk samfund, som er bygget på vestlige værdier, som er liberale værdier og kapitalisme. Og det er så en drejning, som de fleste stater de vil tage. Og man kan se det her rundt omkring i verden, altså der er flere og flere lande, der tager den her drejning og går mod de vestlige værdier. Og rundt omkring i verden, så vil vi have den her styreform, og de her ideologier, som fungerer bedst og har størst politisk magt. Så derfor så mener Fukuyama, at globaliseringen vil overtages, derfor at landene lettere kan arbejde sammen, og der vil til sidst blive skabt demokrati. Ja, og ham her Fukuyama, som er sådan en kendt amerikansk politolog, han har skrevet et essay, hvor han kritiserer den nyindsatte præsident Donald Trump, og ligesom kritiserer både hans personlighed og karriere, og den måde han er politiker på, og siger, at det er altså ikke godt for Amerika, at de nu har fået den her præsident. Ja, og han mener også, at det vil være en prøvelse for det amerikanske styre, i takt med, at de har indsat en mand, som er så selvisk, Ja, og han beskriver det endda som, at det er en form for natureksperiment, og han glæder sig på en eller anden mærkelig måde til sådan at se, hvordan at USA og USA's andre politikere og politiske institutioner, de ligesom vil arbejde med Trump, og hvad det egentlig vil, om det vil lykkes Trump at få indført de love, han har lovet i løbet af hans valgkamp. Og han vil sådan lidt, han vil lidt se med på sidelinjen, og han siger, at han bor egentlig i Kalifornien, så hvad Trump gør i Washington, det kommer ikke til at have den største indflydelse på ham personligt, og derfor vil han se med interesseret og se, hvad der må kommer til at ske. Og så kunne man jo spørge sig selv om Fukuyamas teorier om det her verdensomspændende parlamentariske demokrati, det egentlig er en god idé, og om den her styreform, det er egentlig, om det er den eneste rigtige styreform, hvis det så tænkes, at mennesker som Donald Trump får magten, og i sidste ende måske vælger at misbruge den her magt. Og der kan man jo så sige, at han har så mange modstandere uden for USA, men også inde i USA, både sådan pressen og højtstående politikere, som ikke ønsker, at han skal have magten, så han vil helt sikkert få noget modspil i forhold til de love, han vil gennemføre. Ja, så Fukuyama mener netop også sådan noget som magtens tredeling, det vil sikre den amerikanske befolkning og også hele resten af verden fra mennesker som Donald Trump, at han vil ikke kunne få indført alle sine love, at der vil være en masse, der modarbejder ham og hans politiske ambitioner. Og så skulle vi bruge Huntington og Fukuyamas teorier på konflikten i Mellemøsten, Israel-Palæstina-konflikten. Og i forhold til Huntington, så kan man sige, at Palæstina stikker lidt ud i forhold til de andre islamiske lande. Han gik meget op i det her med, at verden var delt ind i 8 zoner, hvor man absolut ikke kunne leve sammen som med forskellige religioner eller forskellige synspunkter. Og derfor så stikker de lidt ud i forhold til de andre islamiske lande. Men samtidig ser man jo også lidt, at de islamiske lande, de ligesom laver den her sådan, nærmest en union, at de laver på en eller anden måde et samarbejde, hvor det netop er den arabiske kultur, den arabiske religion og folk og sprog, der ligesom vil have deres eget område, hvor de så vil sætte sig lidt imod Vesten. Så på en eller anden måde, så kan man godt sige, at Huntingtons model passer egentlig godt på netop det her område, fordi de laver en eller anden form for alliance, hvor de sætter sig lidt op imod de andre lande og de andre religioner, der ligger rundt om. For eksempel Israel, som jo er rigtig, rigtig tæt på noget fanget nede i netop det her arabiske område, som har en jødisk religion. Og hvis vi ser på det i forhold til Fukuyamas idé om, at sådan hele verden vil gå mod det her parlamentariske demokrati, så ser vi jo en klar konflikt i, at Israel, som er vestlig orienteret og som ikke har de samme på den måde kultur og arabiske religion og sådan noget som Palæstina og Jordan og mange af de andre lande, der ligger i det område, at de på en måde er fanget i det her område. Og man kan jo så sige, at som vi ser det i dag, og i den konflikt, der er dernede, og i de
fremskridt, der er sket i løbet af de sidste mange år, der kan man ikke se den her udvikling mod et demokrati og mod alle de her vestlige ideologier som liberalisme, og det ser vi altså ikke noget af det her område. Så vi har altså ikke sådan en klar aftale om, at det ligesom er Fukuyamas teori, der passer på hele verden. Vi ser netop, at der ikke er nogen sådan et kæmpe fremskridt på den front.